skal gøre det sjovere at gå i skole. Vi skal bevæge os i alle timer. Der synes jeg, det er meget nemmere, hvis jeg kan få lov at gå rundt, i stedet for at jeg skal sidde ned hele tiden. I 0. klasse er eleverne i gang med bogstavet S. De hører S, de tegner S, og de løber ud på gangen for at finde so, sø og si, som skal klistres på opgavearket. De får alle sammen lov til at prøve. Det er noget andet, end hvis man sidder og stiller dem et spørgsmål, der kun én, der må række hånden op. De er alle sammen aktive her. Ejsing Friskole er gennemsyret af kropslig bevægelse. Et resultat af et forløb, som sidste år gav dem titlen DGI Profilskole. Og det er i alle klasser og fag, at fysisk bevægelse er blevet hverdag. Hvad kalder man landet, han herskede over i dag? Var det Frankrig, eller var det Storbritannien? En af de meget synlige ting, at vi har været i gang med den her proces, det er blandt andet, at vi har jo taget op til overvejelse, hvorfor havde vi i grunden et forbud mod at løbe på gangene. Og det viser sig, at der er jo ingen, der kommer til skade. Alle bliver bare glade af det. Og det er jo en helt naturlig ting for børn, at de løber og ikke går. Det er så fedt, vi kan få lov at løbe, fordi så går vi ikke sådan slatten og går og keder os. DGI Profilskole er meget mere end et certifikat. Det er en tankegang om læring igennem bevægelse og en tæt kontakt til DGI's instruktør, som kommer tilbage år efter år. Der kommer også nye kolleger ind, og derfor så får vi dem med. Så det er vi helt oplagt på, at det skal fortsætte det her.